er dårligt nok komme til gode. Det næste gang kommer det var min gang. Jeg holder lige det regner med de her 3 minutter. Det er jo godt! Det er jo dygtigt! Hjælp ham! Hjælp nu! Hjælp ham! Sådan! Og så var alle. Og roligt til den næste, vi vender den næste. Kom! Ro til! Skal vi have det? Meget mere! Roligt, det var grine af. Så må vi tage en mere, for jeg kan godt være og stikke af. Ja. Den stige der. Ja. Og hvad er det? Hvor er det her? Skal vi ikke rejse, som du kunne før? Han kommer. Sådan er det.